For du sender signaler, du venter på planer. Kommer du klokken 12? Mine øjne, de ser dig. Du siger du tager en genvej. Kommer du klokken 12? For vi to, vi sidder i samme bås. Vi er skruet fast med samme lås. Kender ikke en, som der kender mig lige så godt, som jeg kender dig. Jeg vil kunne tage væk herfra. Jeg vil kunne tage hjem til mig. For du sender signaler, du venter på planer. Kommer du klokken 12? Klokken 12. Mine øjne, de ser dig. Du siger du tager en genvej. Kommer du klokken 12? Kommer du senere? Du ved, at jeg vil se dig. Jeg vil ikke skabe problemer. Hvad er det, du mener? Jeg vil kunne tage væk herfra. Jeg vil kunne tage hjem til mig. For du sender signaler, du venter